Hej, det er Elita her, Og Mathias G. og vi er Gamers.dk. Ja! Og vi spiller GTA Multiplayer. San Andreas. Ja, Mathias sidder og styrer helikopteren, og jeg sidder på bagsædet. Au! På. Au. Nå, Men- skal vi snakke om, hvad vi kommer til at lave på Ja, Gamers.dk? det er jo mere bare en velkomstvideo, det her. Så må vi se om, hvad vi laver af Let's Plays og sådan noget. Ja. I hvert fald Minecraft, GTA San Andreas, sjovt nok. Ja. Måske laver vi TF2. Ja, Team Fortress 2, ja. Ja, og Minecraft og GTA Multiplayer, eller GTA San Andreas Multiplayer. Har jeg sagt. Ja, Jeg skal se. Crap, han er bag os. så ja, det må vi finde ud af. Ouch. Giver vi rigtige navne ud? Nej, det synes jeg, vi skal lave med. Hvad er det? Og det er bare tilfældige grunde. Den skinner, den der bygning. Den der lille bygning. Aha. Skal vi prøve at hoppe ud? Så skal vi højt op. Og det skal vi måske i Men slutningen. hvad sker der for ham der for det? Skal vi ikke hoppe ud i slutningen af videoen? Jo, lad os gøre det. Ja, så lad os flyve højt op nu, så kan vi hoppe ud. Fordi vi kan nemlig ikke dø inde i det her stunt mode, vi spiller. Så kan vi bare nakke hinanden så meget vi vil. Skal vi flyve op, eller hvad? Ja. Så ja. Nu er vi oppe Det skal over der blive skyerne. Men vi håber vist begge to, at vi når mange subscriber og videovisninger og alt det der. Ja. Det må vi finde ud af, hvad der kommer til at ske. Ja. Og I må også meget gerne tjekke min kanal og hans kanal. Ja. Fordi der er mindst lige så gode videoer på. Nå, skal vi hoppe ud? Okay, er du klar? Ja, og så, nej, vent, inden du hopper ud, så prøv det, jeg fortalte dig tidligere med at trykke ja. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu! Vent, kan jeg ikke hoppe ud? Jo, sådan. Prøv at trykke ja. A. Ser det ikke dumt ud? Jeg har faldskærm på, hvad med dig? Ja, det har jeg også. Er du klar? Skal vi aktivere den? Ja, det synes jeg. Okay, du kan trykke F for at det skal vi fortryde. Okay, så fortryder jeg. Vent, Hvad? jeg lander. Jeg døde faktisk. Døde du? Ja. Jeg troede ikke, man kunne dø. Ej, skal vi ikke lige tage en flyvetur til? Bare sådan lige, Ja, okay. så der bliver en video. Så Ja, der er en helikopter her. jeg er død, så. Nå, skal jeg flyve hen til dig? Han bare gå til spawn, eller til stunt. Jamen, hvordan kommer jeg hen til spawn? Stunt. Bare skal du skrive til stunt, jo. Nå. Ja. Men, men så står der, at jeg er i stunt i forvejen. Nå, men så gå til for eksempel skråstreg free, og så gå til... Ja, okay. Men det er ikke min egen server, så... Nej, det er en offentlig. Det er en offentlig. Men... lad os lige se. Nå, nu er jeg i free room, og så skråstreg stunt. Så kommer jeg tilbage. Skynd dig, Helida! Nå, men jeg spawner bare det fuldstændig samme sted, som jeg var lige før. Jeg flyver hen til dig. Jeg tror, at du var den lyseblå, sådan, og så lidt mørkere farve. Hvilken farve er du? Men jeg kan se det. Ja, man kan ikke se ens egen farve. Men du er lille, så... Okay, Jeg kommer. Okay. Og lad være med at lande oven på mig. Eller prøv det faktisk bare. For Jeg kan ikke, fordi det er meget... hvor er det en dårlig landing. Nå, Hvem styrer? det gør jeg. Hvad er det? Ja, okay. Skal vi ikke prøve bare at hoppe ned en gang til, for sjov? Okay. Med Og den er gang faldskærm. med falsk. Ja, med faldskærm. Eller vi kan aktivere den, når vi kommer sådan okay langt ned. Og jeg slår radioen fra igen. Det er også. Det bliver måske lidt mere sådan en sjov spillevideo end en snakkevideo. Mhm. Vi har snakket. Ja. Okay, skal vi hoppe ned? Ja. Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nu. Hvorfor kan jeg ikke? Nå, jo, nu virker det. Så. Jeg er ude. Det er jeg også.
Jeg aktiverer faldskærmen, når det står. Sådan. Nu gør jeg, jeg har gjort det. Jeg prøver at lande hen ved dig. Jeg er landet. Ja. Okay, så trykker jeg lige F og annullerer faldskærmen. Nej. Og jeg overlevede. Nej, vi går til free og gør det her. Du ved, hvad der sker i free, men Nå ikke ja, til. ja. Okay, skråstreg free. Ja. Der er en inde i forvejen. Nå, så er vi her. Jeg kan ikke. Jo, vi er inde i free nu. Nå, okay. Skal du Nej, skråstrege weapons, og så kan vi vælge... Nej, vi skal jo ind i fun for at gøre det. Nå ja, skråstreg fun. Skråstreg... Sådan. Så tager vi lige den her. Okay, og ja, vi må ikke sige, hvad der sker. Bazooka, raket, hop. Men jeg skal også have en bazooka. Jeg går lige til stunt, se om man kan her. Det tror jeg ikke. Hvordan har du tænkt dig at få tingene? Nå, du kan tage en flammekaster, så tager jeg... Nej, prøv lige at skrive skråstreg fun. Jeg er inde på fun. Det er fordi, jeg kommer til at gå noget andet, et andet sted. Nej, vent, du er stadig inde i fun, jeg kan se dig, men du er et andet sted. Du er ikke hen ved mig. Jeg kigger lige på mappet, hvor du er. Du er ikke så langt væk, jeg finder dig. Eller bare gå hen imod mig, hvis du kan se mig. Ja. Det er rakethoppe i frembygning. Ja! Det kan være, at jeg skal redigere videoen lidt kortere på de unødvendige tidspunkter. Jeg undvig ikke. Se, du kan ramme mig, så undviger jeg. Hey, vi laver bazooka battle, okay? Okay. Og man kan faktisk ikke dø af det, hvis ens livbare ting bliver tom, så bliver den bare fyldt igen. Jeg rakethopper med mig selv nu. Lad os se. Hvad? Hvad? Der er en, der er joinet i rakethop-ting. Ej, det er vildt. Limmer. Prøv vent. Nej, vent, jeg har en idé. Tag de der bomber, de der klisterbomber ting, og så sætter vi dem fast på helt andet. Jeg har en dildo. Ja. Skal vi ikke tage de der bomber, man kan sætte fast på en person? Så sætter vi dem fast på hinanden, og så springer vi hinanden i luften. Hvad hedder de? Det er det der... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Vent, jeg finder ud af det. Ja, det er dem der Remote Satchel Detonator. Se. Nu sætter jeg også lige nogle fast på dig. Du skal også have nogle. Og så løber vi i hver sin retning, og så aktiverer vi dem. Ja, på et random tidspunkt. Okay, men jeg synes, at vi skal lige være parate. Jeg synes, vi skal gøre det samtidig, så gør det lidt sjovere. Jeg er klar. Er du? Okay. Nej, vent. Nej, nu røg bomberne af mig. Eller nej, vent, det gjorde den. Okay, er du klar? 3, 2, 1, aktiver. Der skete ikke så meget ved dig.